I år var det Læk Danske Skole, der husede den sydslesvigske sommerhøjskole. Omkring 140 børn og voksne var med, og der var både gengangere og helt nye ansigter. Jeg er kommet afsted, fordi mine børn har været her sammen med deres reservebedste i 10-12 år. Og så har de lukket mig med i år, og det er som at træde ind i sådan et stort kollektiv, hvor alle kender hinanden, og man er sammen på kryds og tværs. Blandt årets feriegæster finder man også dem, der er kommet her i mange år. Jeg tror, jeg har været her 30 år efterhånden. Alle har mulighed for at melde sig, og der er hver år en udskiftning med 10%, tror jeg, cirka. De yngre generationer er også vilde med sommerhøjskolen og traditionerne. Vi hygger sådan, og sammen med alle sådan et godt sammenhold. Og så er det bare sådan dejligt at møde dem alle sammen næste år igen. Og så har vi forskellige ting, vi sådan laver. Nogle traditioner, vi laver hvert år. Vi har en festaften, og så har vi for eksempel den her vandkamp. Og så har vi også bingoaften og filmaften og sådan noget. Vil du vide mere om sommerhøjskolen, så klik ind på dssh.dk.